Ferie, ferie, ferie. Hvad skal vi i dag? Til Frankrig! Vi skal simpelthen til Frankrig i dag, og jeg skal selvfølgelig vlogge som altid. Traditionen er brudt, fordi at vi kører fra sommerhuset i Gars, min baby. Bare han havde en kæmpe 60 års fødselsdagsfest i går, og så skal vi faktisk heller ikke forbi grænsen. Men jo, ja, vi skal forbi grænsen, men vi skal ud og handle slik. Vi skal på færge. Det bliver grineren. Traditionen er brudt, Ole. Ole og jeg, vi er twins som altid. Bare lidt. Vi har, det er mere os to, der er twinches. Nå ja, men vi er altså en twin, sgu da. Så mine er lidt for baggy her. Mine er altid stramme. Jeg synes, mine er perfekte. Prøv, det er hyggetøj. Det er hygge. Bare en rigtig orange i dag. Hej, og jeg har Sten og Stoffer hår. Det er bare så skægt. Jeg tror ikke, de ved, hvem Sten og Stoffer er. Det ved alle, der er. Klokken er 4. Vi skal afsted her om en halv time. Hej, jeg er Sten og Stoffer. Hvad laver I? Jeg gider da ikke være den eneste ulækre, så jeg selvfølgelig joiner jer. Badeværelse. Så er vi uden dørs bade. Ej. Men vi kan ikke lige gå rulle længere ned, så ser I alting. Jesus, hvad sker der? Jeg har også noget sæb i øjnene. Hvad sker der? Det tager det bare vand. Du tager du ligner et hvidt æg, Josef. Ja. Bare kig på mig, Josef. Nej, jeg gider ikke kigge på dig. Det tager det bare vand. Jeg har sæb i øjnene. Okay. Whatsoever. Status er, jeg så Olivia og Rebecca være i bad, og jeg tænkte, ej, det skal jeg også lige. Det endte med, at jeg fik alt det kolde vand. Der var ikke mere varmt vand tilbage. Lækkert at gå i bad i The Forest. Det er ikke dårligt. Så er det blevet frist til turen, nu når vi skal være 24 timer i en bil. Så er det godt lige at freshen lidt op. Jeg skal jo faktisk også køre til Frankrig i år. Det er første gang, I ved det. Jeg har fået kørekort, og jeg har filmet hele processen. Den kommer ud meget snart, og der er både nedtur og optur, og jeg ved ikke hvor. Jeg glæder mig i hvert fald meget til, at I skal se den. Jeg tog kørekort sammen med Olivia, så det er også lidt sjovt. Mils, hun er kommet. Nu skal selvfølgelig også med til Frankrig. Nå, så vi skal have båret alt ned til bilen, og vi har en masse ting her. Kølerting og ting fra festen i går. Okay, den var lidt tungere, end jeg troede. Okay, fuck, den er tung. Hvad er der i den her? Ved du godt, hvor tung den her er? Helt vildt. Til den lange køretur, så skal hundene selvfølgelig også have mad og vand med på turen. Og der har vi den her smarte røde kasse, som vi har med hvert år, der skal vand i. Så du kan få vand på turen, ikke også? Allerførst så skal vi faktisk hen til min lejlighed, og så skal vi have min kuffert. Fordi den har jeg ikke fået med heroppe i sommerhuset. Hvad laver du? Jeg skal have en hovedpude. Hvad er det for en hovedpude? Nu skal jeg også have en hovedpude med. Vi skal have taget test. Jeg skal have lavet nogle pakker. Jeg har det helt vildt varmt, jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror, det går op og ned af den der bark der, altså. Ej, jeg skal lige huske den her ledning, sgu. Ellers så kan I ikke få nogle vlogs. Og husk selvfølgelig at like den her video, hvis I vil have flere franke vlogs. Jeg er virkelig bange for at mase Louis med min smil! Nej, jeg kan ikke. Bare lave peace-tegn med tændtik. Lad mig lige forsele på 2 sekunder. Hej Louis. Vi skal testes nu. Kom her, ind med dig. Au. Er I klar? Jeg er simpelthen lige kommet hjem i min lejlighed, hvor jeg lige hurtigt skal pakke min kuffert. Så er det egentlig bare hurtigt videre, alle sidder nede i bilen og venter på mig, så jeg skal nok lige skynde mig lidt. Jeg har så meget lort, men I ikke fatter det. Okay, og den her, den vejer i hvert fald 23-25 kilo, altså det er jeg helt stensikker på. Det er faktisk glad for. Hold da op, der kommer studentermorgen. Jeg har den største kuffert af alle. Hvem er det, der kører bilen? Wow! Ja, jeg lukker bare øjnene. Så? Så sidder vi jo i bilen, og nu er vi endelig klar og parat til Frankrig! Wow. Og vi sidder her alle sammen, vi kan ikke se dig, Mils. Du skal lige ind i billedet. Ja! Yeah. Og hvor er Sofus? Sofus og Louis, de er også med. De ligger bare lige og putter dernede. Traditionen tro, så skal vi selvfølgelig synge. Fødselsdagssangen. Feriesang. Er I klar? Ferie, to, ferie, ferie, ferie. Slap nu af, du har fri og synge en glad melodi. Op mod solen, lær
hende, til ferien er forbi, håber vi. Nu skal vi simpelthen køre hen til færgen. Jeg vil have Toblerone. Vi er kommet til Frankrig. Nej, vi er ikke. Vi er stadig i Danmark. Vi skal til Tyskland. Vi er til Tyskland. Deutschland. Ja. Jeg har måske fået en lille... Lige nu skruer Jus med den lækreste TikToker. Jeg har måske set ham, han er fra Tyskland. Prøv at skrive noget i kommentarfeltet, hvem I tror det er. Lækreste. Eller ifølge hende, ikke? Ja. Prøv at skrive noget i kommentarfeltet, hvem I tror det er. I har nok set ham på TikTok. Han er. I har nok set ham på TikTok. Han har mange drenge venner. Ja, som er virkelig lækker. Ja. Fra en drengegruppe. Og han er så dejlig. Brunt hår, cirka. Vi skal ud og gøre nu. I er så nasty. I think it's very beautiful. It's the new fashion. Big sagde, at jeg skulle spytte på hendes myggestik, og jeg spyttede på det. Hun sagde, at jeg skulle gøre det. Eddermame ulækkert. Jeg har fjernet igen. Det er lidt nasty. Åh, det er ulækkert, det der. Ej, Louis. Han skal tisse ind på vandetoilettet, jo. Jeg skal have spaghetti kødsovs. Eller hvad er det? Snitzel kunne også være lækkert. Vi kan også dele, så snitzel så tager jeg gør for. En sandwich var på en sandwich. Jeg kunne godt tænke mig en snitzel med pommes frites. Dinner with a view, hva'? Det er helt vildt jo. Kæmpe portion. Day 2. Godmorgen alle sammen. Det er super lang tid siden, jeg har opdateret. Klokken er 8 om morgenen, og vi har kørt hele natten. Seriøst, mit øjne. Men vi er i Tyskland, i Baden-Baden. Og vi tænker, vi skal holde ind og få noget morgenmad. Og alle ligger her og sover ved siden af mig. Come with me. I'm not really asking. We'll get. Ej, hvor er jeg godt nok træt. Jeg kan ikke se noget ud af mine øjne. Dygtig. Så har vi fundet en lille café her. Så sidder vi på en lille hyggelig café og skal have noget morgenmad. Skal vi op til morgenmadscaféen heroppe. Orange juice. Au. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Died with my own doubts. Ej, Ole. Så er det blevet min tur til at køre. Først gik jeg. Så kører Jus op. Det er første gang, jeg kører til Frankrig. Vi skal på... Vi skal på Mac'en nu. I'm on vacation. 6 timer tilbage. I'm on vacation. Fiks mig på dårlig til sovegulvet. Jeg synes, jeg er træt. Hvorfor regner det? Så har vi fået Mac'en med her. Jus er bedst ud. Så har vi fået sådan en kyllingeburger her. One eternity later. Hold da op, det dårlige lys her. Louis ligger bag mig. Det er super rart. Jeg kan ikke glemme mig tilbage. Jeg vil bare sige, at vi er der om 20 minutter. Ej, snart. Jeg glæder mig til, at vi er der. Så er vi der om 5 minutter. 5, 4, 2, 1. Vi er her! Ud af bilen, Mils!
Ej, det ligner sig selv jo. Ej, det er bare lækkert. Det er simpelthen ændret i år. Jeg plejer jo faktisk at sove hernede i kælderen sammen med Ole. Men jeg skal i dag sove herinde. Og hvorfor skal vi det, Bix? Hvorfor skal vi sove sammen i år? Jeg plejer at sove med Emilie, du plejer at sove med Olivia. Og, ja. Og det er fordi, at Olivia og Emilies kæreste, de kommer til Frankrig. Så vi skal sove sådan en far og hans kæreste, som står lige derinde. Så det er mig og Bix i år. Det bliver så hyggeligt. Og, ja, og se vores badeværelse herinde. Vi skal dele med far. Hvor blev vi da inde i? Vi kommer hjem fra restauranten, og klokken er 12. Vi er alle sammen sindssygt trætte. Jeg har egentlig bare tænkt mig at gøre mig sådan nat klar, og så gå i seng. Men jeg håber, at I har nyt at se med. Jeg har bare så glædet mig så meget til at skulle filme Frankrig Vlogs. Så husk at like den her video, hvis I vil have flere. Så jeg håber bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!